I dag skal jeg lave crossbar challenge med en af mine venner. Han hedder Jonas, ligesom mig. Så det skal nok blive sjovt, og han ved godt, at jeg vinder. Fordi jeg er borgmesteren til det her. Og så skal vi bare gå i gang. Så ja, lad os komme derop. Altså det foregår sådan, at ham der først rammer crossbar 3 gange har vundet. Ja, det var bare lige hurtigt. Han starter med at skyde. Han må skyde nu. Forbi. Og han skal Jonas skyde. Det var tæt på, men han ramte. Jonas han skyder, og han skyder Jonas, og han fejler. Nu skyder han. Og rammer ikke. Og han rammer, hvor det godt. Han skyder, og han fejler. Han skyder. Og han rammer ikke. Han skyder. Og rammer ikke. Han skyder. Og rammer ikke. Han skyder. Og han rammer ikke. Vi kunne se, at han er rigtig god og heldig, så derfor vandt han 10 likes, og der kommer til crossbar med min lillebror eller ham igen, eller med mig selv. Det var, hvad jeg havde at sige. Så har jeg bare at sige, moin.